Okay, her er vi i gang med en episode af det, jeg som kan se nu. Venlig. Vi skal lige hen til de andre fellows. Vent. Der er de andre jo. We are the three brothers. Cookie! Dun, dun. Dun, Cookie. dun. Cookie. Og nu er vi i gang med episode 1 af selveste Skyblock. Skyblock. Og nu har vi alle sammen prøvet at se, at alle har taget til denne gang og klare det uden. Så vi skal altid lave en vej op til selveste Christopher! Så kom så, vi skal se. Prøv at se. Vi lavede det her lige før, og vent, jeg skal lige introducere jer. Det her, det er vores ø, ikke? Vi er sådan lige begyndt, vi er ikke så... Ja. Vi er ikke så gode igen. Men vi får det fremskridt nogle gange. Ja. Så vi har sådan 4 weekends. Det skal I tage af, man kan få dem sådan gratis hver dag. Så. Ja. Hvis man voter, så kan man få dem gratis. Theo, det kunne være, at du kunne vise det en dag. Ja, jeg voter lige, ikke? Det her, det er bare... Det er lidt det her, det er en af de lette, det er den letteste vote, der er. Det er den, der ligesom gør sådan, så det tager ingen tid. Nu kan vi lige se det. Ja. Man gør lige sådan der, bingo. Så har man fået sådan en her key. Så man så kan gå herhen. Så kan I gå i spawn. Kan I se her? Kan I se her? Kan I se her? Kan I se her? Diamond key. Ej, altså regular key, den får du lige meget hvad. Diamond key får du sådan 1 ud af 100 gange. Så her, der kan du så vinde forskellige ting, så gør den sådan her. Theo, du har fået en diamond key en gang, ikke? Jeg har fået en diamond key 2 gange. Så kan I se her. Så kan man vinde alt det her af den. Og jeg har så vundet det sådan 10 gange, ikke? For sådan PV1. Som vi så bare har alt det her, og PV3. Voila. Så går vi lige tilbage til vores video, ikke? Vi skal have lavet en mobfarm. Og lige lavet plads på vores... Hallo, Chris? Ja. Kan du lige sørge for at få nogle af kisterne rykket over Ja. til Det kan jeg godt. det, og rykket over til den nye sted, vi skal bruge? Hvor skal det være? Det kan jeg godt. Hvad hedder det? Jo. Vi havde også en anden ø på et tidspunkt, hvor der havde vi en meget større ø, og vi gik hjem hver dag fra skole, bare for at komme hjem og spille. Men der var der så en, der boede på øen, som vi ikke kendte sådan rigtigt. Og han havde så taget alle vores ting. Og alt det, vi faktisk ejede, havde han taget. Og så havde han bare forladt øen, og så havde han joinet en anden ø. Hvor det var vi jo alle sammen selvfølgelig rigtig irriteret over. Men jeg vil faktisk sige lige nu, jeg har... Hvor mange beacons har jeg? Jeg har 2 beacons i min ender chest, og så har vi så 4 herover. Du bliver nok Så ikke vi glad har- over at høre, at jeg har sådan 6 eller sådan noget. Ja. Jeg vil se, jeg har 36. Jeg har 5. Med de her beacons, der kan man... Ja, der kan man få sådan... Man kan få hoppeboost, så kan man få haste, fart og modstand, så man tager mindre skade, når et mob rammer en. Men du skal også lige til Chris. Forresten, skal jeg lige sige noget. Jeg har faktisk mange flere penge end dig. Nå, Jeg har 82.000. okay. Jeg skal nok give dig noget. Hvis du giver mig dem, så får vi 100.000 eller sådan Det noget er med mig. godt. Og S, kunne han være, har jeg- også et eller andet 72.000. Det kunne være, at jeg skulle give mig alle dine Han er penge, 54.000, så de lige jeg har kunne se, givet hvor ham mange dem. penge vi har. Jeg har givet ham dem. Okay. Giv dem alle sammen til mig, og jeg giver dem tilbage. Jeg giver alle jeres penge tilbage. Jeg skal bare lige vise, hvor mange penge vi har i alt. Nu overfører jeg pengene til dig, Theo. Ja, Sådan der.
S, også dine penge. 38.980. Jeg skriver det lige ned. Hvor mange penge har vi indtil videre, Theo? 127.000. Hvad? Og det er meget. Ja. 80 mener jeg. Var det ikke det, han gav? Jo. S. Det var alt for penge. Alle folkens, var det mange penge, jeg lige gav til Theo? Så vi har 181.000. Hold da op. Ej, prøv lige. Det er faktisk mere, end vi også havde på den gamle ø. Theo, jeg smider sådan noget som stenøkser og træøkser smider jeg ud af verden, for dem Det har er vi der stadig lige ikke i også. nogle af vores kister. Skønt, det skal ikke til, men jeg hører det. Men jeg tænker, at den her episode, er det ikke bare sådan en episode, hvor vi viser frem af øen, og bare sådan chiller lidt Minecraft? Ja, det siger det. Hvad gav du mig? Du gav mig 38.000 og 900 og... Hvorfor gav du mig alle penge tilbage? Du skulle have alle pengene tilbage igen. Jeg kan også Chris alle sine penge tilbage. Mm. Men der fik jeg lige et blik af, hvor mange penge vi havde. Ja, 181. Ja, ikke dårligt. Nej, ikke dårligt. Så skal vi lige... Okay, den står sådan lidt midt i det hele, men... Lige meget. Theo, kan du ikke lade være at lave sådan en lyd? Jeg er nødt til at tage min kæft. Han er blevet så sæsig. Alle sammen. Jeg ved godt, det ikke er så mange, der ser det, men det er lige meget. Jeg ved godt, det er sådan omkring 5, der har abonneret mig indtil videre. Men det er lige meget. I forhold til, at jeg startede i går. Ja. Har du så allerede lavet 5 episoder? Jeg har lavet 5 videoer og 5 abonnenter. Hey, Chris. Ej, vi er i gang med 5. Okay, vi er i gang med den fælde, ikke? Men Chris, hvad for noget Ja. rustning er det, du har på? Hvad? Hvad for noget rustning er det, du har på? Titan? jeg har lige brugt den. Ikke den der, men en anden. Sådan der. Så skal vi lige have sat de forskellige ting i de forskellige kister. Kan du ikke gøre det, så går jeg lige om lidt i gang med at lave kyllingkuggeren, så vi kan få mad. Jeg har ikke noget træ. Nogen, der har noget træ. Okay, jeg er en statue, der står dødstille i en isborg. Ja, vi har så ikke nok plads. Så gider du lige at hente dem. Vi skal have en række til bonus. Hvorfor har I ødelagt den øverste kiste? Ja, jeg skulle bruge en kiste ekstra. Og så ødelægger du den næste også? Ja, jeg skulle bruge en kiste ekstra. Hvorfor fik jeg ikke kisten med? Jeg fik ikke kiste med. Den låser med. Hvor er kisten? Jeg har dem her. Så sæt den lige ovenover. Og jeg har den ikke. Jeg hjælper til. Og vi har også rimelig mange ting. Ja, Det har vi. det. Theo, det kan være at bagefter, når vi har fået rykket tingene, så kan det være, at du lige kunne vise alle de ting, vi har. Jeg har fundet det der rustningskomparator. Sådan der. Nej! Og jeg har snart 32 cookies, mand. Synes I ikke, vi skal tjekke en gang imellem, hvor mange money vi har i alt? Det kan vi da godt. Fordi jeg har lige lavet sådan et sted, hvor der står 181. Det her skal virke. Det er bare sådan en opslagstavle sammen med den anden. Er der overhovedet nogen, der har brug for noget? Altså, tænker det lidt.
Vi har penge til alt, så... Mm. Okay, du skal bare sætte op, hvad du sådan synes om det. Chris. Ja. Har vi mere jord? Jeg har en masse jord i min... Er der spawnet dyr? Nej, men det er næsten helt fuldt med det. Men jeg var over på en andens plot, der var spawnet sådan 100 dyr. 100? Der var sådan Altså, vi har jo stadig vores flotte Daisy-ko hernede. Ja, men jeg mener bare, det er vores ven. Yes. Kunne det ikke være, at vi også snart skulle til at have det her, du har heroppe, din lille ø, som du lavede? Skal vi ikke også snart have den til at redde ned? Vi har alle de der landsbeboere. Jo, men jeg tænker bare sådan, Jeg er dem enig, kan vi jeg er enig. godt beholde, men kan man ikke bare lave nogle whales, altså nogle togskinner, og så bare føre dem hele vejen ned på øen? Og så laver vi sådan for eksempel et lille hus til dem. Vi Så skal det også ikke lave er vores, grimt. vi skal også lave vores egen farm. Nå jo, men den tænker jeg, vi laver off-cam. Tænker jeg også. Den tager lidt lang tid. Ja. Lad mig se, hvad skal vi ellers have? Vi skal have en til Men mad. dreng, I må da indrømme, det er altså ikke pænt, den her ø, vi har heroppe. Nej, ikke specielt, ikke specielt. Hvad er fint? Den her ø, du har lavet. Hey. Super, jeg tager på den. Ja, jeg lavede en lille del af den, Chris. Ja. Altså, kartoffeltegnet, så det her skilt med kartoffel, det betyder bare alle grøntsager og vildt og sådan noget. Og så videre. Ja. Hvem har så lagt alt det her i den kiste? Vi må have rykket det. Jeg har bare lagt alting over for far, Theo. Fordi du sagde, jeg skulle rykke det. Jeg rykkede det. Det må. Er det ham der, Magnus Ende, der egentlig forrådt os? Magnus, nej, jeg tror, han var i hvert fald, hans skin var sådan en minion. Han var rigtig dum svin. Ja, kan man godt se. Nej. Theo, jeg Okay. fandt noget ekstra jord, hvis det var. Fedt. Kast det til mig. Her. Hvor er du? Herovre. Og jeg siger bare, I skal være nogle gange forberedt på, at der godt kommer nogle slemmord nogle gange. Men vi prøver at lade være med Ben. Chris, Theos datter Ja. med mig. Han gik over Hva? til mig i stedet for dig. Ja. Så. Hvorfor penge? Hvad, Theo? Hvad? Theo, kan du ikke lige høste alle kartoflerne? Jeg skal nok komme om lidt. Men kan jeg gøre det? Han er meget for at høste. Spørg ham. Hvad? Altså, vil du høste? Hvad? Theo, hvor har du gjort alt det sten, vi havde i vores stenkiste Jeg før? har lagt det over i de andre kister. Nå. For jeg er bare nemlig i gang med at lave en stenkiste. Så jeg samler alt det sten, vi har. Nå, din knop. Vi kommer ikke til at se fyrværkeri. Vi er virkelig i gang med fyrværkeri. Okay. Nu kommer der fyrværkeri. Kan du også lave fyrværkeri, eller er det noget, du selv har lavet? Ja. Nå, fyrværkeri med æg. Det kan man også gøre. Theo, Vent. Oh shit. hvad er der? Det er ikke der. Der. Der bliver spurgt nogle kyllinger udenfor. Dræb lige alle de kyllinger, du spawner, mand. De får vores FPS til at droppe. Hvem vil høre noget musik? Ikke mig.
betyder musik. Theo? Theo? Ja. Var det ikke på vores gamle ø, hvor vi havde fået nogle spawnæg, altså sådan, så vi kunne spawne får? Jo, det tror jeg. Har vi en stenkiste? Men der er ikke noget sten Yes. i. Flot. Den er her, Theo. Lige her. Der er masser af sten. Men den anden side, den anden side. Den anden side Er det til den anden side? Ja, det er til den anden side. Sådan. Theo, mens jeg laver kyllingekukkeren, kan du så ikke få lavet orden i de her kister? Og ellers, du kunne jo eventuelt hjælpe. Ja, jeg skal nok. Jeg skal bare lige have sat jorden herop, og så er jeg færdig. Så kommer der musik. Okay. Hvor er det irriterende, S. Stop. S, tag lige sammen. Stop for det der røvmusik. Nej, det gør ikke. S, du ødelægger hele videoen. Sig nu stille. Altså. Og det vil sige, at jeg er Brøndby-fan. Alle jer, der er Brøndby-fan, skriv mig i kommentaren. Hallo S, stop lige det der musik. Jo, bro. Var det en god sang? Nej. Selv jeg kunne synge bedre end det der. Som I kan se her, så skriver jeg lige. Se, jeg taler lige med ham her. Kom, boys. Lige her, lige Og her. grund til Theo, han skriver sådan, hvis han nu skriver en besked, som han gerne vil skrive igen, så skriver han et eller andet bogstav imellem. Og det er fordi, at man kan ikke skrive den samme besked 2 gange i træk. Er det okay, jeg gav ham en lille småsten? Theo, vil du så hjælpe mig? Hvordan laver man sit nickname op? Skråskrig Nick mellemrum. Og. Altså ikke OG, men det andet tegn for og. Theo har... Nej, det tror jeg ikke, vi har. Køber det bare. Hvem er det? Fuck det. Everybody, see me kill a spider. Den siger, jeg ikke kan ændre på mit nickname. Nå, ærgerligt for dig. Prøv lige at komme over det. Ærgerligt for dig. Kom nu. Ærgerligt for Theo, kom. videoindstillinger. Vi skal have det lys. Okay. Skal jeg dræbe alle kyllingerne? Ja. Bare vi har nogle æg. Jeg har 16 kommer. Okay. Det rækker vist nok til Gerne. nu. Det rækker vist nok til nogen. Og nu kommer vi over hjemme og Ellers skal vi altid få nogle nye folk sælge det for ingenting.
Jeg kan godt lide, du er den eneste, der behøver mad. Hvem? S? Nej, dig. Ja, jeg bliver helt så sulten. Vi kan bare skrive feed. Ja. Men jeg gør det ikke så meget, fordi altså... Jeg har alligevel med, så why not? Alle kyllinger dø! Ikke alle, altså kun dem her lige inde i spillet. Kyllinger er fine. Skidt også. Skråstreg F. Jeg skriver det i chatten. Easy. Easy. Hvorfor du lukket ud? Lige meget, jeg skal bare dræbe alle de her kyllinger. Fuck det! Han er bare en ven. Er han på øen? Nej, han er ikke på øen. Ja. Han er bare, han tilbage mig, og han vil have nogle ting, så jeg er lidt skænd og lidt mad. S, nu skriver han til dig. Han skriver til dig, S. Du også. 12. Det hedder ikke øen. Jeg hedder, han er totalt hjernedød. Okay, du kan få 16 æg her. Vær så god. Hey, stupid idiot. Just shut up. Here. Stupid idiot. Take it now. Seriously, dude, seriously. Jeg har et kit. Hvad for et kit vil du have? Jeg har bare et kit. Lag. Tillykke. Her er din første dags pris. Hvad giver du ham? Hvad giver ham lige? Ikke give ham mere, dreng. Nej, men vi bliver lige med. Må jeg komme med på øen? Nej, siger jeg. Theo, vil du gerne have, at det sker det samme som sidste gang? Det skete også for ham. Det sagde ham den anden også, som der gjorde det mod os. Og ja, nede typer, mand. Men jeg så til gengæld hans ø, og han har ikke. Han lyver ikke, han har stadig, han har seriøst startet om. Jeg har lige været til Red Barnet. Jeg har været til Red Barnet, stod med kommentarer. Der er også mange, der har været til Red Barnet, som går på vores skole, ikke? Jo. Og det er fordi Eskild stadig er lille. Hvad var det? Jeg har 4, jeg har 16 æg, så jeg tænker Hvad lige. var det, du sagde? Det er fordi, du stadig er lille. Jeg er den største på min SFO. Lover du ikke at griffe? Og Chris sidste år. Hvis han siger Chris sidste år. nej, så er han seriøst en idiot. Chris sidste år. Ved du, hvor mange penge du fik slappet ind der? Hvor meget? 52.000 et eller andet. Det er flot. Nå. Lover du ikke at griffe? Ej, helt seriøst, jeg spørger ham sådan 4, jeg har spurgt ham 3 gange nu. Lover du ikke at griffe? Så, altså, for helvede. Ved du fucking ikke, hvad fucking spørgsmålstegn betyder? Ikke tage mit kartoffel, for I kan bare skrive skråstreg feed. Det kan jeg ikke. Hvem fuck er det ellers, der er på vores ø? Han der boys, han er sgu da... Han er ikke en del. Han er sgu da en boys. Men der er boys, ikke boys. Prøv at høre, hvad man skal hedde. Boys. Boys med I. Boys. Boys! Og det betyder... For helvede, så fat det. Hvorfor skal han MSG der, Theo?
Det var bare, jeg spurgte ham, om han lovede ikke at griefe. Ja. Altså, jeg kan godt lide hans måde at tale på. Boys. Ikke Så. boys. Altså, jeg kan godt lide at spørge, lover du ikke at grieve? Jeg har aldrig griefet. Jeg har aldrig nogensinde griefet en ven, og jeg gætter på, at vi er venner nu. What the fuck? God ordsprog, ikke? Men stadig. Synes du? Altså, han har en god pointe. Synes du? Altså, jeg synes, han har en god pointe. Jo, det skal du. Du skal hedde boys. Altså boys, så boys. Og det skal du. Ellers Jeg kan godt lide, hvorfor svarer du jo? Theo, eller S, han skriver, hans navn er med stort DK, og du skriver med småt. og. Og? Ja, og. Skal vi, eller skal vi ikke? Jeg synes ikke, vi skal. Så jeg ved ikke, altså han virker som flink nok, ikke? Og han er Nej, meget. han gør ikke. Prøv at høre, han skriver boys. Det var... Nej, for boys betyder dreng, og jeg er en dreng. Og boys ved jeg ikke selv, hvad betyder. Det betyder B-Ø-S-S, men der er 2 eksempler. Er der? Hvorfor skriver du dreng? Det er ikke det, jeg skriver. Jeg skriver fucking det her bøsse, det betyder. Altså, hvad lige sige lige til ham. Hvis han spørger, Boys. Og hedder boys, eller hvad? nej, bøsse betyder boys betyder bøsse. Jeg står også i bøsse. Sådan en diskussion, jeg lige har haft med mig selv sådan den sidste tid. Theo, kom lige. Du kan flyve, ikke? Jo, Så kom lige herned under kisten til mobfarmen. Okay, Theo, så Den hopper. Den hopper. Skal du tage? jeg skal nok komme og hente den nu. Godt. Det skal jeg ikke kigge. Don't look at me. Don't look at me right now. Okay. Det er lige på vej. Og vi skal lige få afgjort om ham der. Han er, eller ikke er, snydepils. Okay, vi giver ham en Hvis chance. det er med i næste episode, er han snydepils. Hvis han er med i næste episode, så ved I, at han ikke er. Okay, vi giver ham en chance. Vi giver ham 2 dage. Til hvad? Hvis, Til Vi at vi giver ham skal en tænke uge. over det. ja, altså, nej, vi giver ham en uge til at være med på vores ø. Og hvis han har gjort noget i den tid. Så skal vi fjerne alt det værdifulde. Okay, prøv lige. Nemlig, lad os gøre det. Jeg Så jeg fjerner tager Nikos. stadig det fucking diskussion. Okay, vi giver ham en chance. Nej. Jo, Han en uge. Han ser sød ud. Han er sådan en lille bøsse. Ja. Igen, vi tærer ham. Hvad? Theo, hvad vil du gøre, hvis det sker, det der skete sidste år? Vi skæmmer alle vores ting væk. Bra. Ej, Theo, tag lige sammen. Du sagde selv, du ville gøre det. Boys, move for mine. Det er ikke din. Jo. Nej.
Okay, vi giver ham en chance. Men hvis han tager vores 3-4 beacons, men hvad skulle han sige beacons for, mand? Theo, jeg har lige skrevet... Theo, vi giver ham ikke en chance. Jeg har lige skrevet til ham. Han ikke kan komme ind på vores ø, og det kan han heller ikke. Hvad vil du gøre, hvis der sker det, som der skete sidste gang? Så skriver jeg voter for en ny beacon. Hvad som alt det guld? Så tager jeg til. Så skal du godt nok farme mig i nettet. Nej, det skal jeg godt nok ikke. Jeg skal bare ud og slå en zombie. Altså, jeg synes... Theo, du sagde, du lige ville tage den der hopper. Ja, jeg tager den. Kan du hjælpe mig på min? Jeg må overhovedet sætte det. Synes du, eller synes du ikke, vi skal... Altså, fint, vi giver ham ikke en chance, men så gør vi noget andet. Vi kan bare være ven med ham, og sådan, når vi ser ham. Vi giver ham ikke nogen chance. Han er sådan en lille en. Okay. Skriv i kommentarerne, om vi skal skifte billede på vores kanal. Det... Det skal vi. Skal vi? Prøv at skrive med, altså. Mellemrum. Han kan altså ikke være med på at søge. Nej. Det siger jeg jo også. Ja, stemmer for. Gør det ikke også, Søs? Det tager som et ja. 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 Theo, man kan bare høre de der taster, de bliver bare trykker på. Det er mig. Ja. Vi kan hjælpe dig, men ikke er det dig. Vi giver dig ting, men ikke er det dig. Så forstå det. Åh, du er dum, Theo. Ikke for mange ting. Hov. Det er mine ting, så bare slap i, mand. Nej, det er jeg. Titan er for eksempel min ting. Ja, men sådan noget som... Altså, vi kan godt give ham sådan noget sten nogle gange, eller sådan noget, ikke? Men... Theo... Jeg synes du ikke, Theo er ved at blive besat af et andre til øen? Jo, altså, Theo, hvad sker her? Ja, Theo, du er ikke den samme person mere. Nå, jeg synes, vi skal til at spille, for jeg gider ikke rigtig mere. Ja, jeg tænker også, det er ved at være afslutningen på episoden. Ja. Skal vi sige, det var derfor den her Og gang? vi bliver rigtig glade, hvis I subscriber. Ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt, altså? Er det rigtigt, Theo? Er det? Skriv en kommentar og like videoen, hvis du kunne lide den. Og dislike, hvis du ikke kunne lide den. Ja, men helst lad være med dislikes. Altså, Det skal de sgu da selv bestemme. jeg synes ikke bare, man skal jo ikke bare, altså, jeg er Nej, ikke så god. man skal ikke dislike, bare fordi man synes sådan, Fordi at vi er jeg er dårlige dyreblej, til at altså spille. det er det første episode, come on. I skal dislike, hvis I synes, at videoen ikke er blevet god. Nå, men vi ses for i dag, for nu kan jeg Ja. ikke at spille på iPhone. Smid en kommentar, subscribe, eller like, eller smid en dislike. Jeg har verdens dårligste mobil. Jeg har en iPhone 5, og den bliver ved med at løbe ud for tør. Den bliver ved med at løbe tør, og det kan jeg bare ikke lide. Det har vi andre også brug for at vide. Ja, det har I. Du har skrevet til øen. Og nu ser jeg over ved min storebrors computer. Okay, nu skal vi lige. Nu Kom, stopper vi tager vi. på mobfarmen, og så... Vi tager på mobfarmen, og så laver vi den klassiske Jeg skal lige... afslutning. Breakdance! Vent lige! Jeg er breakdance. Vent, jeg er ikke deroppe, Theo. Det er heller
klassiske I don't know what I am doing style. What the fuck? Og så laver vi den. Baby. Style herover. Baby. Prøv at kigge på mig. Og nu. Prøv at kigge på mig. Okay, det var alt for denne episode. I må have det godt, til vi ses igen. Yeah! Hej. We are with you. Og nu stopper vi.